følge MSV Productions på Facebook og forskellige sider. Det er mit drop. Hold kæft, manden, jeg har været til møde og sent fri, altså klokken er 1:30 nu. Så prøver man at gå forbi sin kammer og smide stille og roligt. Kan vi lege? Kan vi hygge? Kan vi få en øl eller et eller andet? Der er ingenting. Der er ikke andet end højt græs derovre. Du skal da til at slå det græs. Hvor er du, Dennis? Du er ikke hjemme. Du gør godt! Jeg sparker til. Nej, lad nu Tulli slå den. Nu nævnte jeg godt nok lige før, at græsset var højt. Men det er det sgu også her i House of MSV. Og lige en gang. Og se. Jeg tror lige, vi skal have den robot derovre i gang. Følg med. Nu. Man kan sige til konen nu, det er jo det gode ved det. Jeg sørger for at holde plænen. Jeg sørger for at klippe græs. Jeg slår græsplænen. Jeg slår græs. Du kan sige det på mange måder. Og det kræver lidt tid. Med den der, så er det lidt hyggeligere. Play. Er du færdig eller hvad? Ikke over med min spiritus. Nej, Tullis. Ikke med flaskerne for det. Der er måske en over ved Ronny. Der er en lige ved hovedet. Ja, det er. Ja, hvor jeg peger. Headshot. Jamen, du skal jo ikke ramme stolen. Altså, nu er det hende ved børnene, og du slår børnene og alt muligt. Eller er det fordi der er publikum, og han skriger? Du kan godt lave mere. Nej, det kommer så hårdt. Der! Det kan Ronny godt. Men Ronny ramte noget. Altså, se, Ronny kunne da godt. Wicked shit. Jeg hader sådan noget vipselort. Ja, det er ikke et spændende løb. Det kan man godt blive enig om. Det er jo ikke noget at sige, om du bare, hvis du ikke har en stikke. Sådan, Lulebas. Det var 2, 3, 4, 5. Det var 5 gange så mange, som mor med en. Jamen, vi har jo været her før med børnepasseren. Oh yeah. Men det her er en stor, dejlig, tyk og fed.